dig, vi skulle spise sky. Sådan noget klamt. Ja, og ingen af os kan lide det. Nej, jeg har kun smagt det. Smag fucking Det dårligt. kan du lige spise kød. Det er det, han... Ej, jeg skal have et eller andet... Hvad er det her nu? Okay. 1, 2, 3. Jeg kan ikke få mig selv til det. Nej. Okay. Okay, nu gør vi det. 1, 2, 3. Jeg spiser aldrig det der igen. Heller ikke mig. Så er det ikke. Det var sky-challengen. Det lugter ingen sovs, det her. Ja.